Israel-Palæstina-konflikten af Simone, Julie, Linnea og Camilla. Sharon på Tempelbjerget. Arafat måtte takke nej til Camp David 2000, da der ikke var nogen løsning på de store spørgsmål, og da han blev presset af Hamas, islamisk jihad og strammerfløjen inden for sit eget Fatah. Arbejderpartiets Barak forsøgte at demontere den oprindelige fredsproces, som lagde op til en gradvis proces, ved at forsøge at ordne konflikten en gang for alle. Der er mange årsager til, at fredsprocessen gik i stå. Den synes ellers så lovende i 1994-95. Dette skyldes til dels, at USA aldrig pressede Israel til at stoppe for bosættelserne, og de israelske regeringer fra 1996 ikke rigtig gik ind for processen, og samtidig fortsatte den palæstinensiske terror mod Israel. Da Barak ikke leverede resultater, besluttede den israelske Likud-politiker Sharon sig for et veltilrettelagt comeback at besøge Israels tredje helligste sted, og omgivet af en sikkerhedsstyrke på 900 mand marcherede han op på Tempelbjerget. Da Sharon var uløseligt forbundet med de kristne falangisters massakre på palæstinensernes flygtningelejre i 1982, og han samtidig opmuntrede til bosættelser i de besatte områder, udløste det voldsomme reaktioner i palæstinensiske kredse. Der tog den palæstinensiske terror mod Israel en mere radikal drejning og rettede sig også nu mod selve Israel, og ikke kun de besatte områder. Samtidig begyndte man også at benytte selvmordsbomber, som Hizbollah ellers var de eneste, der havde betjent sig af. Den terrorbølge Sharons besøg på Tempelbjerget udløste resulterede i, at konflikten gik i hårdknude. Og da den israelske befolkning følte sig truet af terroren, vandt Sharon valget i 2001. Efter 9/11-angrebet i USA fik Sharon frit spil af USA til at angribe militante islamister og terrorister, når han hævdede, at den israelske kamp mod blandt andet Hamas og Hizbollah var en del af den internationale kamp mod terror. Så på den baggrund af dette indledte Sharon i 2002 en omfattende kamp mod de palæstinensiske terrorgrupper, som opholdt sig i de såkaldte flygtningelejre, det vil sige på Vestbredden og i Gaza. Dette resulterede i mange uskyldige ofre, men det lykkedes til sidst den israelske hær at dræbe stifteren og lederen af Hamas, og lidt efter blev den nye leder af Hamas så også dræbt. I 2003, mens Arafat var i Ramallah, hvor det palæstinensiske selvstyres hovedkvarter ligger, blev hans kontor udsat for israelske bombardementer, men han slap dog uskadt. I 2004 blev Arafat alvorligt syg, og han blev fløjet til behandling i Paris, efter han i årevis havde været i husarrest i Ramallah. Her døde han, som havde personificeret den palæstinensiske frihedskamp i årtier. Der tog Mahmoud Abbas over, og han stod for en mere moderat og pragmatisk linje, end Arafat gjorde. Krigen mod Hizbollah. I juli 2006 kidnappede Hamas en israelsk soldat i Gaza, og kort efter blev 2 israelske soldater på grænsen mellem Israel og Libanon kidnappet af Hizbollah. Israel troede med en voldsom militær gengivelse, hvis soldaterne ikke blev frigivet. Dette skete ikke, så Israel satte hårdt ind mod Gaza og dernæst Sydlibanon. Men Sydlibanon var en modstander af en helt anden kaliber. Men den krig, som udspillede sig i 2006, viste, at Hizbollah havde en større militær kapacitet end hidtil antaget. Til trods for, at israelske F-16-jæger sønderbombede dem formodede Hizbollah-stillinger i Sydlibanon og det sydlige Beirut, lykkedes det alligevel Hizbollah at affyre mange raketter mod Israel hver dag. Dette kom bag på Israel, at der nu ikke længere var tale om kortrækkende raketter, men at Israels tredje største by, Haifa, blev ramt. Da Hizbollah støttes af Syrien og Irak, blev krigen fortolket som en stedfortræderkrig, og den bevidnede, at Hizbollah besidder en slagstyrke, som overraskede den israelske hær. Krigen, som kostede mange soldater og endnu flere civile menneskeliv, blev stoppet i september 2006. Der indså Israel, at de ikke kunne nedkæmpe Hizbollah, og FN lovede at sætte ind i området med en betydelig styrke, der kunne fungere som buffer imellem de stridende parter. Den palæstinensiske borgerkrig. Hamas stillede i 2006 op til valg og vandt overraskende. Dette var en vanskelig situation, da Israel nægtede at forhandle med nogen, der havde Israels udslettelse på sin dagsorden. Og da Hamas er på USA og EU's liste over terrororganisationer, smækker de låg i for donationer og støttebeløb, som det palæstinensiske selvstyre ellers har fået siden fredsprocessens start. For at få støttekronerne igen, indså Hamas, at de blev nødt til at samarbejde med Fatah-præsidenten Mahmoud Abbas, og de indlod en fælles regering. Danmark og Israel.
Efter at USA og Sovjetunionen havde anerkendt Israel umiddelbart efter dens oprettelse, var Danmark en af de første lande, der anerkendte den jødiske stat. Danmark indtog straks efter krigen en særstatus i Israel og blandt jøder overalt i verden på grund af oktober 1943. Der var i Danmark 7.500 jøder, og der blev mobiliseret en stor folkelig hjælp til redningsaktion for jøderne. Og der lykkedes det 7.000 danske jøder at flygte til sikkerhed i Sverige. Dette var egentlig den eneste solstrålehistorie i holocaustmørket, og derfor var nærmest alle jøder positivt stemte for Danmark. Og efter 2. verdenskrig var det naturligt at holde med de undertrykte jøder. Dette vendte sig gradvist under seksdageskrigen i 1967, da israelerne besatte Gaza og Vestbredden, og de diskriminerede det palæstinensiske folk. Da intifadaen brød ud i 1988, og pressen viste billeder af de stenkastede unge, der blev mødt af tanks og automatvåben, skiftede Danmarks mening for alvor. Og for første gang var der et flertal i befolkningen, der havde større sympati og forståelse for palæstinenserne end for israelerne. Israel i dag. Man er længere fra fred og sikkerhed end nogensinde før, til trods for, at man har fået fred på 2 af sine arabiske naboer, man har et omfattende terrorberedskab, har opført beskyttelsesmure og har teknologisk overlegenhed. Den ideologiske og sociale kamp er blevet til civilisationernes kamp og en religionskrig, og en løsning på konflikten synes desværre at ligge langt ude i fremtiden. Samuel Huntingtons tese om civilisationernes sammenstød synes her at være blevet bekræftet.